Er du klar til at playa? Ja, det er jeg da. Er du klar til at playa? Ja, det er. Det er lørdag. Det er weekend. Vi har været i byen i går. Vi skal på La Playa i dag. Jeg skal ned og være human bacon. Og jeg glæder mig. Vi er tilbage på stranden, La Playa, det er Mamadusa, og har det skønt, og der er fucking mange mennesker, og vi hygger, og det er så dejligt, og vejret er godt. Naranja. Si. Nu piker det, da vi får lov at smage en brandvarm appelsin direkte fra træet. Endelig blevet færdige med negle. Det har været så lækkert, så har det lige været noget selvforkælelse. Men resten af vores piger, de står derhjemme og har lavet mad til os, og klokken er 11:30. Og vi skal være i seng om 30 minutter. Vi skal i seng. Så jeg tror, det handler om, at vi får vores asses home hurtigst muligt. Det er tirsdag, det er vores anden sidste dag, og vi har lige fået fri fra skole, og så har vi været ude og få noget mad. Og nu er vi faktisk henne og skal tatoveres. Vi er en 6-7 stykker, der skal lave en tatovering. Og vi har fundet et rigtig fint sted og et rigtig ordentligt sted, så jeg er super spændt. Ja, det er lidt forskelligt, hvad de skal have derinde, men det bliver super spændende. Så følg med. Haft vores sidste Den sidste nadver. Vi har lige haft vores sidste spansk team. Nu fejrer vi det ved at smage på sådan spanske desserter, traditionelle desserter. Og hvad siger vi, hvad er status? Nej. Det er lort! Nej, det smager faktisk meget godt. Det smager faktisk meget godt. Hvad synes I om det spanske desserter? Det er lækkert. Ja, det er nasty. Hvad siger I til de spanske desserter? Fantastisk, jeg synes bare mig. Muy bien. Der er ikke særlig stor begejstring. Der vi har fødselsdag. Ja. Tillykke. Tak. Cumpleaños feliz. Si. Jeg synes, lærerne har været så dygtige. De har været rigtig søde, og vi har lært rigtig meget. Hola, soy Noelia y he sido la profesora de español de mi grupo y les quiero mucho. Nu skal vi tilbage på hotellet for at pakke alle vores ting. Og så skal vi ud og spise med klassen et eller andet lækkert sted, vores lærer har fundet til os. Og så skal vi i morgen kl. 6:30 mødes for at skulle hjem igen. Så det bliver spændende. Det har været rigtig sjovt, men jeg glæder mig alligevel også til at komme tilbage til Danmark nu. Selvom vejret er skrald, og her er mega dejligt. Vi er på vej hjem nu, og jeg er så træt. Jeg har ikke sovet siden i går. Så det er pænt meget op ad bakke. Vi står i Zürich Lufthavn, Schweiz, og venter på et fly tilbage til København. Vi skal vente her i 7 timer. Nu er der gået de første 3, så langt så godt.
Vi er alle sammen rigtig trætte. Måske også stadig en lille smule fulde. Måske er det bare mig. Hola! Vi er tilbage i Danmark. Vi er landet i lufthavnen og vejret er skrald. Derfor har jeg taget solbriller på. Jeg er pænt utilfreds, men trods alt glad for at være hjemme. Og så er der faktisk ikke mere tilbage end at sige tusind tak, fordi jeg har set med. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Husk, I kan følge mig på min hjemmeside, Facebook, Instagram, Snapchat. Der er links til det hele nede i beskrivelsen. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video.